Er du klar, Jota? Jeg er klar. Nu er det altså alvor. Allison eller De Gea? De Gea. Harry Potter eller Ringenes Herre? Ringenes Herre. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Pizza med ananas. Du er på Niels Frederiksens hold der. Ja. Mogens Krogh eller Peter Schmeichel? Peter Schmeichel. Kaffe eller te? Te. Mercedes eller Audi? Mercedes. Bog eller podcast? Podcast. Det lyder, ikke? Ja. Apple eller Android? Apple. Og så den vigtigste. Taylor Swift eller Nicki Minaj? Nicki Minaj. Tak for det, Jensen. Selv tak.